Seiten da. Ja. Yes, så er der sgu bide. Åh, det er en god fisk. Eller hvad? Eller er det bare en lille? Lad os se. Hvad har vi fået, drenge? Åh, nu trækker den lige ud. Den er i hvert fald stor. Ja, en god gæde. Vi skal lige køre den. Oj! Den trækker lige ud. Kan I se det? Kan I se, den trækker lige ud? Vi skal lige køre os træt her. Gedebasen her. Vi skal også have nettet. Vi skal bare lige have den her over. Nej, jeg skal nok tage det fra. Øj, der var den oppe af vandet, så I det? Ja, der er den kommet. Vælg lige lidt, drenge. Så har vi den. Så er der gedebasse. Det var en fin gede, vi fangede derfra. Mm. Ja. Der er nogle ordentlige bisser, skal du se. Så hvis vi lige åbner her. Åh, den er sur, kan du se det? Mhm. Ja. Ej, det var en fin fisk, vi lige fik der. Mhm. Ja. Også god bred over ryggen. Mhm. Ja. Sætter vi den lige ned i nettet igen her.